Hej, jeg hedder Isabel, og jeg er 18 år gammel, og jeg er medlem af Everyday Sexism Project Danmark, som er en organisation, der kæmper mod hverdagssexisme. I dag vil jeg gerne snakke om online chikane. Det er et problem, som rigtig mange er udsat for, men man ikke rigtig ved så meget om, og derfor ikke rigtig ved, hvordan man skal håndtere. Hvis enten du eller en, du kender, er blevet udsat for det her, så har jeg nogle gode råd til dig. Først og fremmest så skal du mærke efter dig selv, at du er en, der har tid og overskud til ligesom at stå op for dig selv og sige til den her person, at du ikke synes, det er okay. Eller er du en, der ikke gider at bruge energi på at sidde og forklare dem, at det ikke er okay. Der er ikke nogen måde, der er sådan, der er måske en måde, der er rigtig for den ene person, og så er der noget, der er rigtig for den anden, men det betyder ikke, at det er forkert. Hvis du er en person, der gerne vil stå op for dig selv, så er det rigtig vigtigt, at når du skriver til den her person, så giver du dem ikke en skideballe til at starte med, fordi selvom de har fortjent det, så vil de ikke tage imod det. Så vil det bare gå fuldstændig ud af det, ind af det ene og ud af det andet. Du bliver nødt til at forklare dem på en meget stille og rolig måde, at det, de har skrevet til dig, det får dig til at føle dig sådan og sådan, og det er ikke okay. Fordi så kan de ligesom se, at okay, jeg har rent faktisk påvirket et andet menneske på en mega nederen måde, og det var måske i virkeligheden ikke det, de ville. Og så kan de måske næste gang, de skriver, tænke sig lidt bedre om, så du kan i virkeligheden måske hjælpe nogle andre ved at skrive på den måde. Men igen, hvis du så er en person, der ikke har lyst til at bruge negativ energi på noget, der i forvejen er mega nederen, så det er også helt okay, fordi at nogle gange så har man bare ikke tid til at bruge sin tid på noget, der er mega nederen. Og så skal du bare blokere og have det helt fint med det. Og hvis du så har brug for at snakke med nogen om det, altså fordi nogle gange kan det være virkelig ubehageligt at opleve, hvis der er nogen, der sådan skriver, at de ved, hvor du bor eller et eller andet, så snak med dine venner om det, og ikke være bange for at holde det inde, fordi det er ikke noget, der er pinligt, og det er ikke noget, du skal sådan tige ihjel. Det er noget, der er brug for, at folk ved sker, og folk ligesom bliver opmærksom på, at du er blevet udsat for det, så de ligesom ved, at det er en ting, der sker for mange mennesker. Hvis du er blevet udsat for noget, der minder om stalking eller trusler, såsom at der er nogen, der for eksempel har skrevet til dig, at de kender din adresse, så skal du måske overveje kontakt en voksen eller politiet, fordi det kan godt gå hen og blive farligt. Men hvis det er for grænseoverskridende for dig at enten tage fat i en voksen og politiet, så det er også helt okay. Og så er det så heldigt, at Red Barnet de har en telefon, du kan ringe til, og så kan du få rådgivning til omkring, hvordan du skal håndtere det her. Om det rent faktisk er noget, der er så seriøst, at du bliver nødt til at tage fat i en voksen, eller om det er noget, du godt bare kan håndtere ved at blokere dem. Til sidst vil jeg også gerne sige, at igen, det er aldrig nogensinde din skyld. Hvis der er nogen, der skriver til dig, hvis der er nogen, der skriver ubehagelige ting til dig, hvis der er nogen, der skriver, at enten du er grim, eller at lignende, altså, det er ikke dig, der er noget galt med, det er dem. Altså, de overhovedet vil bruge deres tid på at skrive til et fremmed menneske noget, der enten er mega grænseoverskridende eller mega ondsindet, så er det dem, der er noget galt med. Det er dem, der sidder og bruger deres liv på nogen, de ikke kender. Og det er mega sørgeligt. Så aldrig nogensinde tænker, at det er din skyld. Og hvis du har brug for det, så altid tag fat i dine venner, tag fat i dem omkring dig og snak med dem om det. Og fortæl, at det har været mega nederen for dig, for det er ikke noget, du skal gå med alene.